at lave en ny stol, det kan man sige, der er lige før man er på kanten til at spørge sig selv, om der ikke er nok, om der ikke er nok stole i verden. Men så længe man føler, at man kan forbedre det en lille bit smule på nogle små, dreje på nogle små knapper, få det lidt bedre, så synes jeg, det er relevant nok. Jamen, Fritz Hansen har jo stillet en, hvad kan man sige, en meget fin, enkel opgave, som har handlet om at lave en stol, som, ja, kan man sige, frittet for alt muligt andet end det at sidde. De har jo stillet en opgave på den måde og sagt, hvad er det absolut nødvendige, man skal have for at kunne sidde ordentligt, uden at det behøver at koste alt for meget. Og det synes jeg sådan set er en sympatisk nok opgave. Det gør den ikke nemmere, at der ikke er andre briefs end det. Men det har også været interessant at arbejde lidt med hænderne låst lidt, fordi det er ikke altid der. Det kan da godt komme noget interessant ud af også. Følelsen af at se et færdigt produkt er jo sådan blandet, fordi man ser jo ikke pludselig et færdigt produkt. Man ser det jo i sådan nogle etapper. Så ser man en skal, og så ser man nogle ben, så ser man noget. Altså, der er jo ikke noget, der står færdigt foran øjnene af en, sådan whoopsie. Det kommer i sådan nogle små stadier. Og derfor får man ikke den der herlige aha-oplevelse. Men jo, når man så ser det helt færdigt, så er det jo ligesom en prototype, forhåbentlig med færre fejl. Så det der med, at noget er helt færdigt, det er det jo i princippet aldrig nogensinde. Men hvor ideen opstod, det er jo ligesom alle andre, de andre stole, jeg har lavet, det er jo det med at sidde. Altså, det kan jo altid løses på forskellige måder. Og jeg vil sige, den her gang har jeg sådan forsøgt at skrabe alt andet væk end det at sidde. Ejstolen for eksempel, der handlede det også meget om at transportere den her stol ud og ind og klare det på en fornuftig måde. Her der er det ligesom, der er 100% fokus på det at sidde. Og så har jeg prøvet at se lidt på det, og hvad er det, man gør, når man sidder. I erkendelsen af, at en stol er et redskab til flere forskellige formål, så har jeg faktisk taget udgangspunkt i de tre mest almindelige, som er normal, aktiv og passiv. Og med normal, der mener jeg den måde, man sidder lige op og ned i en stol, med ryggen rank og bagen tilbage i stolen. Med aktiv, der er man sådan, ligesom fremme på forkanten, sidder og arbejder på sin laptop, eller spiser, eller taler med nogen. Og så er der den sidste, som er passiv, som vi nok også alle sammen kender fra et foredrag, hvor man sidder og lytter længe. Der har man behov for at slappe af og sidde og lade ørerne høre, hvad der bliver sagt. Eller man sidder efter en god middag og slapper af. Det er sådan passiv. Og det er derfor stolen hedder NAP, altså NAP. Det er simpelthen de tre hovedpositioner, der er.